Hej alle sammen, velkommen til vloggen. I dag har jeg en lille tech-vlog til jer. Jeg har længe savnet en lidt mindre mikrofon til mine mange vlogs. Det er sådan, jeg kan altid godt lide sådan et meget let setup på mit kamera. Så faldt jeg over den her Sennheiser. En ny mikrofon, de har lavet, der hedder MKE200. Vi kan prøve at se den en gang her. Pak den op. Sådan en lille mikrofon, man kan sætte på sit vloggerkamera, eller hvad man nu har. Man skal lave til YouTube, eller hvad som helst. Det er ikke stort, hva'? Jeg har altid godt kunne lide det her kompakte setup, fordi jeg rejser meget og sådan noget. Så den laver jeg en lille test på i dag. Jeg kommer også til at lave en giveaway på den, hvor I får mulighed for at vinde sådan her mikrofon. Den måde, I kan vinde på, det er, at I skriver ned i kommentarfeltet, hvorfor I lige præcis godt kunne tænke jer sådan en her mikrofon. Og efter en uge, så udløjer jeg en heldig vinder af den her Sennheiser MKE200. Jeg glemte lige at vise, der også er en vindhætte med til den, man kan sætte på. En god ting, hvis man er udenfor. Det tænker jeg også, det kommer jeg til at teste lidt senere. Jeg tester det på det her kamera. Så er der et lille kabel med, som man sætter her på fronten. Og så kan man ellers sætte det ind i sit jackstick 3,5 på sit kamera. Men som sagt, jeg laver en test på det. Jeg prøver at gå udenfor. Prøver at se, hvordan den reagerer med lidt vind. Jeg tænker at komme op på mit skateboard, hvor der kommer god fart på. Og så prøver at stressteste mikrofonen lidt og se, hvordan den klarer det. Så er jeg kommet en lille tur ud på Strandvejen her. Skal prøve at stressteste mikrofonen en lille smule. Der er både trafik, og så kommer der selvfølgelig også noget vind i mikrofonen. En af de ting, der er vigtig for mig, det er en mikrofon, der er god til at filtrere de omgivelser, der nu måtte være. Altså det vil sige, en mikrofon, den skal være retningsbestemt og centrere lyden omkring det, der sker lige foran mikrofonen. Så nu kan jeg af god grund ikke høre, hvordan lyden er, så I er de første, der lige får et resultat af det. Men ja, nu vil jeg simpelthen bare køre en tur ned ad Strandvejen og se, hvordan den klarer det. En anden ting, jeg synes, man lægger mærke til ved den her mikrofon, det er, at den ikke vejer særlig meget. Udover at være kompakt, ja, så er den bare rigtig, rigtig let. Det synes jeg er en rigtig, rigtig vigtig ting. Ikke at have sådan en kæmpe stor og tung mikrofon på sit kamera. Så har jeg siddet og haft mulighed for at evaluere lyden lidt på mikrofonen her. Hørte optagelserne igennem fra min lille køretur på skateboardet. Det jeg gerne ville med den her skateboardtur, det var, at jeg ville gerne op i en fart, hvor det svarer til sådan en dag med god vind. I forvejen så blæser det ret meget ned ved Øresund, men jeg synes virkelig, virkelig, den har filtreret lyden godt. Som jeg også selv kunne høre, jamen så var der faktisk slet ikke noget støj at høre fra vind. Så det klarede den virkelig flot. På turen der havde jeg den her lille vindhat på. Lige nu er mikrofonen også på kameraet. Jeg har også haft mulighed for sådan lige at teste den indenfor. En anden ting, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtig med mikrofonen, det er, at den ikke har noget batteri. En del videomikrofoner de kommer med et lille batteri, man skal sætte i sin mikrofon for at generere strøm til mikrofonen. Desværre så oplever jeg bare rigtig, rigtig tit, at batteriet går ud, og man står midt i nogle optagelser, og man har måske ikke lige et ekstra batteri, og man skal også huske at tænde og slukke mikrofonen hver gang, man skal filme. Så det bliver lige pludselig mange ting, man skal huske, inden man skal til at filme. Det er altså både at tænde kameraet, mikrofonen osv. osv. Den her mikrofon den bruger ikke noget batteri, den tager en lille smule strøm fra kablet og kameraet, sådan så der er strøm på mikrofonen hele tiden. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg har brugt Sennheiser rigtig mange år. Jeg har også deres Microport-system, som er sådan et trådløst system, hvor man sætter en lille clipsmikrofon på. Den bruger jeg en gang imellem. Faktisk også her på YouTube. Jeg kan godt lide en gang imellem lige at oppe lyden. Og det er altså virkelig næste skridt for at virkelig få en crisp, lækker lyd. Før jeg lavede YouTube, der var jeg faktisk også en del i film- og tv-branchen, og der bruger man også rigtig meget Sennheiser som mikrofon til forskellige ting. Så ja, Sennheiser har fulgt mig mange år. Jeg synes, de leverer en rigtig, rigtig høj kvalitet i forhold til deres mikrofoner. Lidt omkring prisen på den her mikrofon, den står til omkring 800 kroner, hvilket jeg synes er en rigtig, rigtig god pris. Man får rigtig meget af mikrofonen for pengene her. Det er helt sikkert en mikrofon, som appellerer meget bredt til rigtig, rigtig mange brugere, så jeg synes, det er svært at gå galt i byen med den her mikrofon. Den kan utrolig mange ting. Som sagt, så laver jeg en giveaway på den her mikrofon, så hvis I godt kunne tænke jer at vinde sådan en her, så hop ned i kommentarfeltet og skriv en lille kommentar om, hvorfor du godt kunne tænke dig sådan en her mikrofon. Så kan det være, at du er den heldige vinder. Jeg udlader en vinder i næste uge.
Det I så her, det var et lille sammenklip fra min seneste vanlife-tur. Jeg har lavet en playlist på kanalen her, som I begynder at klikke på. Der har jeg samlet alle videoerne fra turen. Jeg var en tur rundt i Danmark sammen med Futte. Det var en virkelig, virkelig hyggelig tur. Så hvis I ikke har set turen og synes, det kunne være sjovt, jamen så har jeg lavet den her playliste. Jeg vil også lige give en lille update på, hvad der kommer til at ske på kanalen her den kommende tid. Jeg er ved at planlægge en ny vanlife-tur. Big surprise. Jeg kunne rigtig godt tænke mig en tur til Lapland, noget af det nordligste Sverige. I kan lige få lov at se lidt billede af det her. Det er noget af den her nordiske natur, som jeg i de seneste år har været mere og mere draget mod, så det er helt klart et mål at komme derop. Jeg håber, det kan blive her i efteråret, så det ikke bliver for langt ind i vinteren, fordi ja, det er nord for polarcirklen, så der bliver altså rigtig, rigtig koldt. Så det kunne være fedt lige at ramme den her i efteråret, hvor det ikke bliver lige så koldt derop. Jeg vil efterhånden snart runde vloggen af. Jeg håber, I kunne bruge den her tech-anmeldelse til noget, og måske blive inspireret til at komme ud og lave en masse fedt content. Jeg vender tilbage på kanalen om ikke så længe. Husk at like og subscribe alt det der. Vi ses. Ha' det rigtig godt. Hej.